キャロットくん大好き。何？ Dag 4. Let's go. Azuma. Tintin. Tintin. Gør det igen. Kisame. Vores Chochi. Tayuya. Stabilt. Kankuri. It's a trap! Let's see. Keeper, mand. Han er faktisk aldrig sådan rigtig sej, synes jeg. Er vi heldige? Okay. Se, det var ham her, der fik reddet sin arm af. Det kunne jeg godt huske. Nå, nice. Så vi i morgen. Hey!